Godmorgen alle sammen. Det er overhovedet ikke morgen. Jeg starter vloggen mega sent ud. Jeg ved ikke, hvad fanden klokken 4 eller sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal i dag. Jeg har lidt af projekt med det der fucking bræt, det jeg gerne vil lave videre på, men jeg kan overhovedet ikke blive færdig med det i dag, lige meget hvad, for jeg mangler alt muligt. Jeg mangler alt muligt til det. Men jeg tænker at få bygget lidt på det. Bare fordi nu har jeg en save, og jeg har alt muligt mærkeligt, så jeg kan lige så godt bare lege lidt med det. Men jeg har ikke nogen mål. Jeg skal ind på nettet og finde nogle mål. Men super. Bare lad os hoppe ud i det. Som sagt, så det er faktisk mega dumt, at jeg begynder på det her. Men jeg har lyst til at lave en... En dag i provinsen. En dag på provinsen. Nej. Ja, jeg ved faktisk ikke, om jeg overhovedet har sagt det. Det har jeg sikkert. Jeg vil lave en lille spilmaskine af en art. Men jeg har ikke en Raspberry, og jeg har heller ikke et LCD-skærm til det. Så jeg må bygge det så godt, jeg du kan. Jeg har heller ikke sådan en, hvad hedder sådan noget, stiksav-agtigt, som man kan bore hul ind i, træet-agtigt og sådan noget. Så jeg tænker at bygge selve kassen, der det skal laves i. Og så vil jeg sådan ligesom markere op til vores skærm og højtalerne og sådan noget, de skal sidde. Men det bliver ekstremt. Det bliver sindssygt. Men nu tænker jeg bare lige at få savet ud og få savet til, så kan jeg altid lige save lidt mere til, hvis nu er det... Det er faktisk sindssygt dumt, jeg gør det nu, men nu gør jeg det bare, fordi jeg keder mig. Og ikke har lavet en fucking skid i dag alligevel, og ikke kommer til det. Altså, jeg har ikke en skid styr på sådan noget her. Det vil jeg hellere lade Gex gøre. Jeg er ikke styr på det heller. Men nu vil jeg lige prøve at få savet lort herude. Jeg har med vilje lige gjort det lige et par centimeter for lange, så jeg lige kan justere det lidt og sådan noget, som jeg sagde før. Men jeg har rigeligt af bræt at gøre med. Jeg kan kun 25 kroner for det stykke bræt. Men jeg har rigeligt af papir af bræt at gøre godt med, så jeg kan bare save løs og fuck op, siger jeg nu. Seriøst, den vildeste handyman. Så ser de her skruer, og så har man lige lavet sådan et her, så man så bare kan så skrue en skrue i, man ikke kan få op igen, mand. Fordi gevindet, eller hvad fanden det hedder, det er gået i stykker. Så nu sidder jeg sådan og prøver at grave det ud. Ej, det regner ikke nu. Hvad hedder det? Jeg tror, det bliver en prototype, det her. Fordi jeg er lidt en fail. Jeg tror også, den kommer til at hoppe, og jeg ved ikke hvad, men nu vil vi se. Ej, det her det er noget lort, mand. Bob, han bygger, ja, han klarer det. Bob, han bygger, ja, han kan. Ja. Bummelummelimlumlumlum. Trummelummelumlumlumlum. Trapparapparapdidare. Trapparapparapdidare. Så den har det bare lige sådan tester på en måde. Så kan jeg altid pille de her ud igen, hvis der er... Jeg er fucking klog, mand. Mega klog. Ah, men så er man rigtig handyman, ikke? Og rigtig bare i gang med at vise sine skills for jer og sådan noget. Så... Begynder det at regne. Der var en lille dreng, der så, at jeg stod lige og tænkte sådan, skal jeg starte kameraet? Fordi jeg kunne se, han stod lige ude for min postkasse. Ude for en postkasse, så stod han sådan og lød sådan, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal hen, ikke op på sin telefon. Og så, jeg vidste udmærket godt, at det var et eller andet lille, lille. Nå, så begynder han at gå lidt væk, så tænker jeg, nå, det er godt, at han ikke tør at sige hej, eller hvad fanden er det, skal han ikke gøre, når jeg fucking står indenfor i mit hjem. Så kan jeg se, så går han fucking om bag en hæk, og tager sin mobil op, og står han sådan her, og er i gang med at tage fucking billeder, mand. Så siger jeg til ham, hey, vil du ikke godt lige være sød og lade være med at tage billeder af mig? Så sådan, åh, okay, ja, okay, jeg troede bare, ja, okay, ja, og så gik han. Altså, hvis du udmærket godt ved, at der er et eller andet fucking galt ved at gøre sådan noget der, så lad du være med at fucking at gøre det, mand. Altså, jeg står inde på mit, det kan godt være, jeg står og saver og hakker, jeg ved ikke hvad, men derfor skal man kraftede med det, mand. Altså, jeg skal lade være med at begynde at vise, hvor fuck jeg bor henne, altså, mand. Altså, det er sådan, ja, jeg slører, hvis jeg kommer til at nogle gange har jeg glemt det.
mit adresse herude foran, hvor der står nummeret. Men det er bare for ikke at gøre det fuldstændig oplagt. Men skal jeg begynde at filme, når jeg sådan er noget langt væk, så folk ikke kan finde hjem, hvor jeg bor? Altså, det kan ikke passe, man. Jeg har prøvet, dengang jeg boede i Nyborg med min ekskæreste. Der prøvede jeg også, at der kom en mor med to fucking børn, fordi børnene havde fundet ud, hvor jeg boede, og de ikke turde at komme selv. Så kom moren med. Altså, du er en voksen. Du burde kraften med at vide, at man ikke gør sådan noget der. Altså, det er fucked up. Det er helt fucked. Og det er bare sindssygt, altså. Lad være med, altså. Det eneste sted, jeg har at fucking være alene om mig selv, mand, det er kraftedeme herhjemme ved mig selv. Så skal jeg kraftedeme ikke stå og begynde at komme folk og banke på. Der er nogen, der banker på nogle gange, hvor min mor har været alene hjemme og sådan noget. Lad os stå fucking være i fred, når man er hjemme. Det er jo ikke noget med, så, altså, det er jo ikke noget med, at jeg står og siger sådan, at prøv at høre, jeg gider slet ikke nogen af jer ude her. Og der er også nogen af jer, der skriver, at jeg er arrogant, når jeg møder fans. Prøv at høre. Jeg står i gang med at filme, og så står folk og råber af mig og sådan noget. Det er jo ikke fans, altså det er jo ikke seere, altså det er jo bare fucking idioter. Man kom hen, hils pænt på mig og sig hej, og spørg om du må få et billede med mig, så skal du nok få et billede, og så skal jeg nok gøre det med et smil. Men mange af de der, altså der er virkelig mange, og mange af dem, der gør det, er ikke særlig gamle, og det er også derfor, altså det er også det, jeg undskylder dem for, det er, at det fucking er uvidenhed og fucking mangel på opdragelse, altså. Men jeg gider ikke allerede med at stå fucking og tage billeder af mig, når jeg står og hakker, mand. Jeg er lige en kæmpe idiot. Jeg sad over og skrev, så var jeg i gang med at save, hvor den står og tager billeder af mig, mand. Så tag dig om. Jeg tager lige et billede, ikke? Kan du lige sætte lidt blitz på? Hey, kan du lige smile sødt eller et eller andet? Lige sætte håret tilbage. Altså, så skal jeg nok gøre det. Men lad med at opsøge mit fucking hjem. Det er det dummeste, man overhovedet kan gøre. Altså, I får ikke noget billede af mig med mig. I kan få en knytnæve. Det vil I ikke have. Lige i smas. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal nu. Det regner. Jeg kommer ikke videre. Jeg tror, vi spiller noget Pokémon. Om jeg har sat noget mad over, som er færdig her om en halv times tid, så er der mad nemlig. Så nu sidder jeg lige og ser noget food og spiller noget Pokémon. Så ja, rigtig hygge, mand. Og så er der mad om en halv time. Så er der sgu da aftensmad, mand. Altså, det er bare, så putter man det lige ind i computeren, og så kommer det bare ud. Jeg håber, jeg kræfter med det, jeg bestilt. Jeg fedter rundt med alt det her. Det er pissegodt mad, mand. Så er der mad. Så er der lige en halv time, og så er der mad der. Hold kæft, det er godt, mand. Okay, jeg vil spise nu. Det stopper aldrig med fucking at regne, mand. Så jeg har taget det med herind, og så bor jeg herinde. Og så må jeg støvsuge bagefter, for det kommer til at svine lidt. Men nu skal jeg til at måle. Nu skal jeg til at måle lidt mere op og sådan noget. Og så er det bare om at hakke og suge. Og save. Hakke og save. Fuck det. Jeg skal bygge nu. Jeg skal bygge! Det er skide smart, mand. Kæft, den koger en dag, mand. Jeg går i seng nu. Klokken den er... Den er 10:30. Jeg går i seng nu. I håber mig, at jeg står nogenlunde normalt tid op i morgen. Så ja. Jeg håber, I er nødt til at se med. Jeg blev ikke færdig med det der trætings. Da jeg sad lige lidt, og så kunne jeg ikke få det hele sad af. Og sådan noget. Det må vi kigge på i morgen. Men jeg håber, I er nødt til at se med. Ja. Vi ses i morgen.